Hej og velkommen til en ny YouTube-video. Det er lidt længe siden, jeg har set noget til mig. Jeg har simpelthen bare været lidt AFK i hjernen og lige, manglede noget at uploade. Og så tænkte jeg, at nu skal jeg i gang igen. Jeg skulle lige tage mig sammen. Så nu er jeg i gang igen, og jeg er også begyndt at streame igen. Eller jeg vil ikke sige, at jeg har holdt en streampause. Jeg har bare streamet på Smurf-kanalen lidt. Så tænkte jeg, nu kunne jeg lige lave en lille update om, at der snart kommer noget nyt igen, men jeg ved bare ikke lige hvad. Det er derfor, det er lidt svært, så jeg tror bare, det bliver sådan nogle hyggevideoer med lige i en kort stund. I dag, der skal vi simpelthen have en burger. Jeg tænkte, det kunne være en sjovt at lave en spisevideo. Prøv at se, hvor lækker den her ser ud. Jeg har ikke prøvet før, faktisk. Det er en Supreme fra Alinas i Tisler. Den kan altså et eller andet. Jeg skal lige sætte min mund på det. Men hvad er status? Status er, at jeg tænker bare, at det bliver sådan nogle hyggevideoer, ja. Ikke spisevideoer konstant, vel, men måske lidt madlavningsvideo igen, et eller andet. Kunne jeg godt forestille mig. Og så ellers er jeg også meget live på Twitch, så jeg kunne godt forestille mig, at jeg også kan være, at jeg lægger nogle highlights op fra Twitch-kanalen. Prøv at se, den er virkelig lækker. Den er virkelig god. Så det tror jeg, det er en af mulighederne. Okay, det er svært at koncentrere sig om at snakke og spise. Det hænger faktisk slet ikke godt sammen, men vi prøver, men det er også fordi, når jeg skal tygge, det er lidt underligt at skrive, hvis man skal snakke, mens man spiser med mad i munden, jo, det er lidt dårligt. Det klarer man ikke at gøre, så man må lige holde en pause imens, når man tygger. Men det er ikke koldt endnu, men det er ikke lige så varmt som der. Men det er fordi, jeg lige skulle sætte det der kamera op, så man kunne se maden dernede. Og ja, men det smager stadigvæk fucking godt. Det kan rent anbefales. Hvis I vil, så må jeg også godt komme med nogle bud i, i kommentarerne, hvad I synes, der skal op og sådan noget, hvad jeg skal lave. Og jeg tror, jeg også har løbet lidt tør for idéer selv. Jeg vil gerne til at blogge og sådan noget på en eller anden måde, tror jeg, på et tidspunkt. Men jeg tror, det bliver først lidt senere, for jeg skal lige finde ud af, hvordan man blogger, altså sådan, hvad man skal bruge og et eller andet. At man kan bruge min telefon eller et eller andet, eller man skal have fat i et rigtigt kamera eller et eller andet. Og så noget med en mikrofon til telefonen, hvis det er et eller andet. Så det er også lige så meget det, som gør, at jeg ikke har fået sat det op endnu. Men det kan være, det kommer senere på året, eller næste år, et eller andet. Men som sagt, man kan godt lave nogle hyggevideoer, hvor det ikke er så professionelt, hvor livet måske ikke er så god til at starte med. Det tænker jeg egentlig godt, man kan. Men det er også, hvad I synes. Hvad I godt kan lide at se. Det synes jeg også, I skal også komme med nogle input, hvis I har nogen. Hvad I synes, der kunne være sjovt at se. Om det er noget computer games, eller bare det er fint nok at lægge nogle highlights op fra livestream, eller ja. Det er sådan lidt, jeg er åben for alt. Og prøv at vente, det kan være, I tænker, hvorfor står der 2 glas, og der er sodavand? Det er ikke begge glas er ikke sodavand. Det her, det er vand, men det er fordi, jeg vil gerne også være bedre til at drikke vand, så selvom jeg drikker sodavand, så kan der være vand også. Fordi jeg vil gerne til at stoppe med at drikke så meget sodavand. Selvom det er light, så det er virkelig ikke sundt. Det er bare en dårlig vane. Og det sidder jeg og siger, når jeg spiser burger, men okay, det er fredag aften, tror jeg i dag. Det er det, så man må godt lige en gang imellem. Men jeg vil gerne til at prøve at leve lidt sundere, så ja, det er planen. Det er ikke fordi, at det kommer til, det er ikke sikkert, at det kommer til at ske, men bare lidt sundere. Det er ikke sådan, jeg vil sætte forventninger mega meget op, men jeg vil gerne prøve at fokusere lidt mere på, jeg prøver at leve lidt mere sundt, på en eller anden måde. Hvis I har haft ferie, eller hvad I har lavet siden sidst, i kommentarfeltet. Det kunne da være sjovt at vide, hvad jeg har fået tiden til at gå med.
Jeg har fået tiden til at gå med... Ja, ikke ret mange ting faktisk. Bare været FK i hjernen, hvis man kan sige sådan. Det er mit udtryk for, at ikke har lavet ret meget. Det har været Netflix, og det har været... Ja, det har været det, og så har jeg livestreamet lidt og sådan nogle ting. Jeg ved ikke, hvor mange der følger med her, hvor mange der følger med på Twitch. Men ja, og den her video her bliver også direkte uredigeret. Der bliver ikke noget redigering i dag på den her video. Det er bare sådan lige hurtigt update, bum bum bum. Fordi at jeg sagde jo, dengang jeg uploadede til at starte med her for nogle måneder siden, at nu var jeg på tilbage, nu var jeg i gang igen, og der kan jeg godt se, at det har jeg sgu ikke helt overholdt. Der må jeg sige, der har jeg nok skuffet lidt, og det beklager jeg, men ja, jeg har simpelthen bare lige manglet et eller andet at skulle gøre. Altså, jeg har ikke helt sådan tænkt over, hvad fanden jeg egentlig... Det der med at lægge noget op, uden at have nogle direkte... hvad kalder man det? Planer om, hvad man lægger op. Hvis man bare lægger noget op for at lægge noget op, så synes jeg også, det er sådan lidt... Men altså, det kommer også an på, hvad I kan lide. Hvis I godt kan lide, at jeg bare lægger sådan noget op, hvor jeg sidder og snakker og et eller andet, så er det også fint nok. Det kan jeg sgu også bare lægge op. Men jeg tænker godt, jeg kan prøve at lave noget mere for køkkenet, hvis det er et eller andet, når jeg skal lave mad. Jeg skal til at lave mere bedre mad end bare, ja. Jeg har haft nogle dårlige vaner de sidste par måneder i hvert fald, angående mad og sådan noget. Ikke at jeg har spist fastfood hele tiden, det har jeg ikke, for det har jeg slet ikke råd til, men ikke på den måde, men det er der ikke nogen mennesker, der har råd til, tror jeg ikke, mindre man er Billy Gates eller andet, det ved jeg ikke. Men I ved, hvad jeg mener. Jeg spiser også, men nogle gange, så kan det godt være sådan nogle billige færdigretter, jeg har spist, eller et eller andet. Bare hvor det skulle være nemt, ellers har jeg også haft dårlig døgnrytme og alt muligt andet, hvor at, ja, så har det bare været GG, så jeg skal til at til at mande lidt op. Tænker jeg. Det har jeg så sagt længe. Men jeg håber, det holder den her gang. Jeg ved det ikke. Oh. Det skal godt nok tykkes. De smager mega godt, men de tykkes meget, jeg tror det er fordi, at som sagt, det var ikke helt varmt der. Det var lidt mere, det var sådan lunkenagtigt, fordi jeg ikke spiste det med det samme, hvilket var dumt, men det var fordi, jeg skulle sætte det her op jo. Så det tager lidt længere tid at tygge de her stykker stikkød, men de smager for godt. Så det. Og hvad var det mere, jeg vil sige, det er, at som sagt, jeg streamer jo jeg begynder at streame igen, og lige nu kører jeg vel Warcraft grinden, og det er mega hyggeligt. Ja, der kommer nye, der er kommet nyt World of Warcraft indhold ud jo. Der er kommet ny expansion, og den spiller rigtig meget på stream, hvis der er nogen, der er interesseret i World of Warcraft. Så kan I jo hoppe derind og se, når jeg er live, eller slå notifikationer til på Twitch, eller hoppe på min Discord, et eller andet. Jeg tror, der er link hernede i beskrivelsen til min Discord. Eller skal man gå ind i min chat på Twitch, og så skrive ud til en Discord, og så kan man se, når jeg går live. Et eller andet, hvis der er nogen, der godt kan lide det også. Men som sagt, jeg vil gerne til at være lidt mere YouTube også, lægge mere op der igen. Jeg skal bare lige finde ud af hvad, så I må gerne komme noget i kommentarfeltet, hvis I synes sådan noget som det her, det er hyggeligt. Jeg synes, det er sådan lidt underligt at sidde og spise og optage, hvor man ikke ser noget imens, fordi det der med, at jeg sådan, så tykker jeg, så siger jeg ikke noget. Det er sådan lidt, det bliver også bare lidt akavet. Men altså, ja, det med at sidde og tykke, og så bare sidde og se på en, der tykker, det er sådan måske lidt mærkeligt egentlig. Men det er for helvede, det er 2024, mand. Der er ikke det, man ikke kan gøre nu om dagen. Alt content er nærmest okay for tiden, eller ikke okay, men folk de æder ret meget råt, men jeg har fuldt forståelse for, hvis det her er lidt mærkeligt, at bare sidde og spiser, men det er bare mest for at lave en update. Og jeg skulle sidde og spise imens, så tænkte jeg, så kunne jeg tage 2 fluer med et smæk i og med, at jeg bagefter skal gå live, så... Og der kunne jeg også godt sidde og spise, men jeg synes bare, jeg vil gerne holde det separat, og så kan jeg jo... Når jeg sender live, så siger de samme ting på en eller anden måde. På en eller anden måde, agtigt. Som sagt, det her bliver en uredigeret video, så det bliver også lidt mærkeligt egentlig. Men der er ikke noget at redigere, jeg sidder bare og snakker, så der er ikke noget... Jeg tænker ikke, der er noget, der skal slippes fra, eller slippes til, eller noget. Det skulle bare råmateriale. Men man kunne godt sætte et eller andet baggrundsmusik på, eller et eller andet, det mærker jeg faktisk ikke.
Så jeg tror bare, at jeg smider den op, ikke? Og så ser vi, om I kan lide det. Sidder og se snakke-content. Hvad hedder det? Der er også, hvad fanden var det, jeg vil sige? Jeg tror, jeg mumler lidt i dag. Jeg er fucking træt, og jeg har ikke sovet så meget. Det kan være, at jeg fucking mumler, faktisk. Jeg tror også, det er fordi, at hver gang jeg starter optag, jeg ikke har optaget længe, så føler jeg altid, det er sådan akavet. Det er sådan, der er sådan en form for akavethed. Og det er sådan, der er mange der ting, du ved, så optager de om, hvis de... Men altså, jeg gider ikke optage, men I får bare alt materiale, der er. Fordi som sagt, jeg magter ikke at få en til at redigere det. Jeg magter ikke selv at redigere det, og altså i dag der er det bare sådan hygge og så fuldstændig råmateriale, men man kunne godt sidde og kigge på et eller andet. Jeg ved bare ikke lige hvad lige nu. Men det er fandme også hyggeligt. Altså det er altid hyggeligt at spise god mad, ikke? Det her er hvidløgs mayo dip-agtigt. Det smager fucking godt. Der var også noget andet, jeg tænkte på at sige, men jeg fandme glemt, hvad der var. Og undskyld, jeg banner, mand. Fuck. Jeg burde redigere den, og så lave bip, når jeg banner, men jeg tror ikke, jeg har sagt nogle virkelig grimme ord i dag, så jeg tror næsten, det går. Det ville være, hvis jeg skulle spille serier, så der var mange bip-lyd. I hvert fald, hvis jeg blev skudt mange gange. Det er virkelig dårligt sådan til, faktisk. Jeg har også overvejet, faktisk, at man kunne lave noget videomateriale, hvor jeg tog nogle emner op, og så snakkede om et eller andet. Det kunne være hvad som helst. Det kunne være mange ting. Altså, det kunne være mine tanker om en eller anden ting, som... Altså, jeg har jo skrevet mange digte og sådan noget. Det kunne godt være nogle ting, hvor jeg går mere i dybden med digte-content, eller et eller andet i den stil, tænker jeg, det kunne måske være fint nok. Eller sådan, hvad får mig til at skrive, eller hvad for nogle tanker har jeg nogle gange, når man er en poet, som jeg er. Jeg kan godt betragte mig selv som på en eller anden måde, eller skriver, eller tekst. Jeg er jo ikke forfatter, det er jeg ikke. Jeg er ikke forfatter eller noget som helst på den måde. Men når man er sådan en, der er kreativ og har tanker, der nogle gange skal ud på papir, eller skrives ned, eller et eller andet, hvor man opfinder en tekst af en art, så kan man også nogle gange tænke, hvad er det, der får ham til at skrive sådan? Hvad er bagtanken? Hvad kom det fra? Det kunne godt være, at der er nogen, der synes, det er interessant, hvis jeg gik mere i dybden med de tekster, jeg har lavet, som mange af dem ligger på Instagram. Og man kan også sige, at nogle gange kan jeg stå og tænke over nærmest alt muligt mærkeligt, så ingenting. Det er sådan, jeg kan stå og tænke over sådan noget som, det ved jeg ikke. Hvis jeg står og kigger ud af vinduet, så kan jeg stå og tænke timevis på, hvis det er aften i himlen. Så hvad er det for noget lys, jeg ser? Det er jo nok bare stjerner, men stå og tolke videre på ting inde i hovedet, hvor man tænker sådan lidt, what the fuck, og så stå og analysere på det. Det kunne godt være, at det var sjovt at dele mine indre tanker omkring, hvis jeg observerer et eller andet mærkeligt, fordi at det er fucking mærkeligt, tror jeg nogle gange, det jeg kommer frem til, men det kan være, at andre, der ser med, kan genkende sig i et eller andet, hvor de fordyber sig i en eller anden ting, hvor de tænker, er det mærkeligt, er det for weird, et eller andet, er jeg den eneste, der tænker sådan, og det kunne være sjovt, hvis nu jeg kunne, havde nogle tanker, hvor jeg kunne ligesom match andre, hvor de også tænker, okay, det kender vi godt til på en eller anden måde, og fuck, jeg tror egentlig, jeg mumler lige nu. Det er også fordi, jeg har totalt akavet på i dag. Det er virkelig akavet for mig lige. Det er nok fordi, jeg sidder og spiser imens. Jeg plejer jo at sidde og reagere på noget, og jeg har gentaget mig selv. Fuck, jeg er træt, mand. Måske skulle jeg vente med at lave videoen. Jeg tror, jeg kommer til at redigere lidt alligevel, for jeg tror, jeg kommer til at smide et eller andet undermusik på. Not copyrighted musik, fordi at jeg tror, det bliver lidt for stille, det her. Hvis jeg bare sidder og snakker, bliver det lidt for kedeligt. Men jeg tænker egentlig bare, det var det, jeg vil sige. Det var et bud på de ting der, så kan I jo hoppe ind og se min livestream og sådan noget. Jeg vil også filme i 15 minutter, mand. Jeg er den mest jeg er sådan langsomste i familien til at spise. Så fuck, man, jeg tror ikke, jeg når at filme. Jeg får den spist færdig. Jeg er fucking langsom. 15 minutter, hvor jeg kun spise en halv burger. Jeg skal der for mig. Og fordi jeg snakker undervejs. Det er svært at... Jeg har ikke lyst til at snakke med mad i munden. Det synes jeg er uhøfligt. Måske også uforståeligt, hvis jeg snakker med mad i munden.
Men jeg tager lige en bid mere, ikke? Og så... jeg kan også være ved at se, okay, jeg spiser burgeren færdig, så snakker jeg ikke mere, før jeg spiser den færdig, og så... så bliver det outroen, at jeg spiser burgeren færdig, selvom jeg er fucking langsom til det. Shit, mand. Kamera, det der. Ja. Så det skal tykkes rigtig godt igennem. Prøv at se, altså. Der er jo meget inde i, ikke? Der er jo alt muligt. Men jeg er heldigvis, jeg er typen, der kan spise alt. Altså, jeg elsker fucking alt former for mad. Jeg skal få et nu her. Det her kamera. Okay, den skal ikke skarp på det. Det er bedre her. Et eller andet. Jeg ved det ikke. Men den er fucking god, det er den. No reklame, ingen tutorial her, bare sådan I ved det. Det er, fordi jeg sagde navnet på, der hvor jeg købte mad fra, men det er ikke nogen sponsorat, jeg selv købte det bare sådan. No worries, jeg skal ikke et eller andet, men jeg er ikke så stor, at der er nogen, der går efter mig i det der, men jeg ved, at der er et eller andet med copyright halløjet. Jeg ved ikke, hvad fanden det er, men der er ikke copyright, der er et eller andet med de der store influencer og sådan noget, hvis de ikke siger, at det er sponsorat eller det er reklame, så kan de få en bøde eller et eller andet, men det her værk, det er sgu ikke nogen reklame. Måske en reklame for mig selv, altså reklame, at jeg er tilbage, eller reklame, at jeg er på Twitch eller noget, men det tror jeg ikke har nogen relevans. Det er jo ikke, det er ikke noget firma, det er ikke noget, det er bare hobby, hygge, ikke? Ja. Hvad var det, jeg ville sige på? Hvad fanden var der mere? Men jeg ved det ikke. Altså, fuck, jeg koster rundt i den i dag, mand. Det er nærmest lige før det... Men det må også være sjovt at se noget råmateriale. Jeg tror sgu, jeg smider lidt undermusik på den her video her. Altså, for mig er det her totalt akavet. Men det er mest fordi, at jeg synes, det er akavet bare at sidde og spise, og så... At mit indhold kun handler om, at jeg sidder og spiser mest. Det er lidt underligt. Altså, det går da an, tænker jeg. Altså, nu må vi se, hvordan I derude tager imod det. Og så skulle man også måske... Mit comeback skulle måske ikke have været den dag, hvor jeg var mest fucking træt og ikke sovet ordentligt, mand. Det skulle nok have været en dag, hvor jeg ikke var så træt, men altså... Så kan jeg også se den side. Altså, nogle dage er man bare fuldstændig smadret, fordi man er dårlig til at komme i seng, eller dårlig til at sove, eller et eller andet. Det er jeg nogle gange fucking dårlig til. Det er også bare, fordi jeg har været så fucking varm, at man nærmest har svedt sig selv i... Altså, virkelig bare svedt sig selv ud i sengen, og det er så klamt. Så skal man til at skifte sengetøj midt om natten, fordi man bare har svedt mega meget, fordi det har været så varmt, eller et eller andet. Altså, så skal man ikke falde til ro igen, når man først har gjort det og sådan noget. Men ja, sådan er det. Ej, fuck, mand. Ej, undskyld. Jeg har åbenbart lidt luft i maven, mand. Shit. Nå, vi skal lige have en bid mere. Okay, det kan godt være, at jeg cutter den her video lidt ned. I det tidspunkt, hvor jeg har bare siddet og gumlet. Det tror jeg bliver lidt for mærkeligt, for jeg bare så kigger på, at jeg sidder og gumler. Det ved jeg ikke. Kom an på, hvad I kan lide, jo. Jeg ved sgu ikke, hvad der trender i 2024. Det ved jeg faktisk ikke. Ikke sådan rigtigt. Jeg har ikke holdt mig så meget opdateret, men jeg ved, at der snart er Simba-prisen og sådan noget. Jeg føler, at der er nogle YouTubere, jeg føler, at der er... Jeg følger nogen, jeg følger fucking mange. Jeg tror, jeg følger næsten alle danske YouTubere. Altså ikke alle danskere, vel, men mange af dem, som folk kender. Rasmus Brorev, Christian Stubbe Aagaard, og Amanda og Christians kanal, og... med mere. Spørg Kasper. Ja, der er så fucking mange. Aiku. Hvorfor skal jeg sidde og gøre sådan her? Det skulle da åndssvagt. Nå. Ja, men som sagt, så fylder rigtig mange. Der er rigtig mange, jeg godt kunne se vinde. Gamer Mikkel følger jeg selvfølgelig også. Og Jack Tyler, har jeg nævnt ham? Mere
føler jeg... Ja. Ja, det er lige før, vi skal lave nummer 2 video, hvem jeg føler, der skal vinde Simpeprisen. Hvad min nominering er, eller hvem jeg føler, der skal vinde. Det kan I skrive i kommentaren, hvis det er, så kan vi gå mere ind i det, fordi jeg er fucking træt. Jeg kan ikke engang huske alle navne, men... ja. Der er jo mange, man kan vælge. Og så også livestreamer selvfølgelig. Jeg synes Ella på Twitch også, eller HD, han fortjener at... eller ikke, eller H, altså Ella.dk, undskyld, Ella.dk, sorry. Jeg crasher sgu i den i dag. Fuck, men jeg crasher. Kan man sige det? Er det en ny ting at sige, at jeg crasher i det? Jeg crasher i den, eller hvordan vender det? Jeg crasher i mig selv. Ej, fuck, ja. Som sagt, jeg følger mange. Jeg er også stor fan af, hvad hedder det, jeg ser rigtig meget de der podcast-kanaler også. Nogle gange synes jeg, det er mega chilleren, hvis man går og gør rent, hvis man det ikke, sidder og hænger og ikke har noget at lave, og hvis der ikke er nogen live twist, man gerne vil se en aften eller et eller andet, så bare det der med, at man så bare kan gå og gøre rent, sidde og chille og bare høre en podcast, hvor man bare kan sådan, bare sidde og lytte til det, og så ikke tænke på noget. Det er fucking fedt. Mark Tanges, altså Markus HD, som er, så hedder Mark Tange nu, ikke? Ja, han har stadigvæk Markus HD kanalen, tror jeg, det kan jeg ikke huske. Ham følger jeg, så følger jeg også Ludvigs podcast, tror jeg, den hedder. Ludvig og et eller andet. Nej, jeg tror bare, den hedder Ludvigs podcast, måske. Og så de 2 podcasts kan jeg rigtig godt lide. Og så kan jeg også godt lide at følge... det er noget, inden jeg hører på Apples podcast, et eller andet, der hedder Mørkeland, tror jeg, det hedder. Hvor der også er nogle sindssygt vilde historier nogle gange, og ting, der er sket fra det virkelige liv, som jeg også lytter til en gang imellem, så... Det er også mega fedt, podcastlivet, at lytte til det. Og hvad mere? Hvad kom det her? Ja, der er rigtig meget at følge på YouTube, som sagt. Ja. Vi er næsten færdige med burgeren, man. Shit. Det har vi så også brugt 25 minutter på. Jeg har glemt at spise på fritterne. Nu kan vi lige tage en bid af. Som sagt, de er heller ikke helt varme mere. De er faktisk 100% kolde nu, men det er min egen skyld. Nå. Nå. Ja. Jeg får helt ondt i maven, så ved jeg ikke, om det er fordi, jeg prøver at spise hurtigt også. Jeg får ekstra ondt i maven. Jeg har et eller andet med maven nu, der driller, men jeg er i gang med at finde ud af, hvad det er. Ikke noget alvorligt hoved, jeg tror, det er en form for forstoppelse eller noget lort, ikke? Men det er også ligegyldigt. Men som sagt, hvis man skal ikke spise for hurtigt, så bliver man endnu mere oppustet, end man er i forvejen. GG. Hvad man siger? Ja. Fuck. Nej, det er så... Det er så fucked up, den her video her, tror jeg. Det er så fucked up, at jeg lægger en video op, når jeg er så fucking træt i dag. Smadret, men nu gør jeg det sgu. Nu har jeg optaget 27 minutter. Og jeg tror allerede, folk er hoppet ud af videoen efter hvad? Efter 10 minutter, fordi... Hvis det er det her, jeg lavet. Men altså, det er fint nok. Jeg cutter den også ned. Jeg forventer ikke, at der er nogen, der gider at se det her. Det er primært bare en update og sådan en hygge ting. Jeg forventer ikke noget med den, men... jer, der ser med til slut, I må selvfølgelig gerne lige kommentere og være et eller andet. Men det er også sjovt at prøve noget nyt. Tomat. Fuck, tomat smager frø. Se. Vi skal have kæften. Ej, jeg var ved at bide mig selv i. Herinde. Jeg tror, at min tunge var ved at bide over. Jeg nåede at stoppe. Det er ret nederen at bide sin tunge over. Eller ikke rigtig mange gange, men den folk har ikke været på McDonald's. Jeg tror, at næsten alle i Danmark har været på McDonald's nærmest. Så ja, ikke dis noget, men jeg synes bare, at den her, den er bedre. Den her burger er bedre, men en McDonald's burger er også god. Det kommer an på hvad for en dag, det kommer an på hvad det er til, ikke? Hvis du var i byen, så er det altid godt at gå på McDonald's. Så er det rigtig godt at gå over og få en pizza, når du har været i byen om natten, når du skal hjem et eller andet. Nu går jeg ikke så meget i byen længere. Hvilket er en fejl? Nej, det er det ikke. Jeg vil blive ældre. Så det giver ikke så meget mening at gå i byen konstant. Som i de unge dage for mig, føler jeg ikke. Men det kunne godt være, at man lige skulle lave en bytursvideo i Aalborg eller et eller andet. Der har før, jeg har ikke lavet en video, men der har været lavet nogle highlights fra
Jeg tror, det ligger inde på en af Marcus' YouTube-kanaler, hvor han har reageret til min livestream. Det kunne godt være, at jeg skulle prøve at lave en anden YouTube-video, hvor jeg er i byen eller sådan noget. Nej, det ved jeg ikke. Det bliver måske for mærkeligt, det ved jeg sgu ikke. Det bliver for mærkeligt, det er for mærkeligt. Så skal jeg hugge op, men det er for mærkeligt, fordi... Okay, de er fucking nice. Jeg elsker den der TikTok. De har også lavet en YouTube. Jeg har glemt, hvad den hedder. Hedder den også det er for mærkeligt? Nej, det gør den ikke. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Men de er fucking sjove, mand. Fuck, de laver kongekonten også. Ja. De er sjove, fuck. Jeg tror også, de er nomineret til Simpeprisen i øvrigt. Dem kunne jeg godt finde på at stemme, faktisk, fordi de er fucking sjove. Jamen, der er så mange, man kunne stemme på. Men, som sagt, det tager vi en anden video, hvis det er i ved et eller andet der. Ja, lad os complete den her. Okay. Jeg ved ikke, har jeg tabt vand ud over den? Jeg tror, jeg har tabt... Jeg kommer til at tabe vand. Prøv at se. Den er helt... Nå, det er der ikke noget, jeg kan være. Prøv at se. Jeg tror, det er fordi, jeg drikker vand eller sådan noget. Jeg tror, jeg spilder. Ja. Det er sgu ikke noget, jeg kan være med. Ja, fuck det. Prøv at se. De er fucking gode, ikke? Kom så, Paul. Du kan godt complete det. Come on. You can do it. Det er 32 minutter med at spise en burger. Okay, den er blevet meget slatten her. Jeg tror, det er mig, der har været for langsom. Ja, okay. Er det nu, vi skal have grættet fingre? Altså, prøv at se, hvor meget stykker papir jeg har brugt. Altså. Fuck, mand. Jamen, det er der ikke noget på det. Jeg skal til at lære at spise hurtigere. Ellers bliver maden fucking fed, jo. Men okay, jeg er heller ikke vant til at sidde... Jeg er ikke vant til at sidde og snakke, mens jeg spiser. Ikke på den her måde, i hvert fald. Så hvis jeg sidder sammen med folk, snakker jeg også, men ikke lige på den her måde. Ja, den er meget smattet nu. Men det er min egen skyld, det er ikke stedets skyld, det er min skyld. Men vi skal complete den, ikke? Hvorfor er det så svært at spise op, mand? Jeg tror, at du kan få meget sodavand til at få vand. Det bliver man også med. Dumt at drikke sig med. Men det er hvad der kan ske. Man kan du komme til at drikke sig med hver dag. Det er nogle gange nemt. Altså nemt at drikke sig med. Altså, du ved, hvis du er doven, du ikke lige magter til at smøre en rugbrødsmad, så tager du lige en rugbrødsmad med vand. Altså. Nej, det gør jeg ikke. Det gjorde jeg en periode, der tror jeg, der nogle gange så tager jeg bare noget rugbrød, og så drikker jeg masser af vand til, og så fuck it. Nej, det gør jeg ikke. Det ved jeg sgu ikke mere. Fuck ja, fuck! Nej, som sagt, jeg er fucking træt i dag, så det er min undskyldning for, at det her er den mest akavede og mærkelige video, nogensinde jeg har lagt op. Men som sagt, der skal også være plads til råstoffet, ikke? Altså, det hele skal ikke altid være så fandens redigeret, vel? Og fraklippet. Så nogle gange er det sjovt også bare, ja, det er ægte. Og jeg siger ikke, at når det er redigeret, det er uægte, det er overhovedet ikke. Jeg siger bare, at der, hvor man knøjser i den, som jeg gør i dag, det vil nok være klippet fra i en normal video, så... Ja. Det bliver det ikke den her gang, tror jeg. Jeg er ikke helt afklaret på det. Hvis jeg redigerer den, så bliver det bagefter her. Og så lægger jeg noget op med det samme bagefter. Så det er lidt efter, hvad jeg magter. Der er også Tobi Kvart, han kunne også redigere den, tror jeg. Han plejer at redigere. Men vi har ikke lige snakket om noget i lang tid, fordi jeg ikke har lavet noget indhold, så... Ja, når jeg ikke har lavet noget indhold, så er det svært. Det er svært for ham at redigere noget, når jeg ikke har lavet noget til ham, men... Så jeg tænker bare, jeg skal lige snakke med om, hvad... Bum, eller et eller andet. Ja, fuck man, jeg synes, det er lækkert. Jeg elsker at se på min computer lige nu. Jeg elsker lyset om bagved. Altså, fuck, jeg bliver glad, når jeg kigger på det. Når jeg bemærker det, så bliver jeg faktisk glad over lyset der. Jeg kan jo bare sådan side med at sidde ved computeren eller et eller andet. Eller det ikke at se Netflix 24/7. Ej, det kan man da ikke bruge tid på 24/7, kan man det? Eller nogen, der kan. Kan jeg godt få en helt... Okay, det kunne jeg faktisk godt. Jeg kunne godt bruge tid at se Netflix 24/7, hvis der var noget nyt indhold. Jeg har før det... Jeg tror før, jeg har været sådan helt AFK i hjernen, hvor jeg bare har set Netflixen non-stop i 2 måneder, altså noget, hvor jeg har selvfølgelig været ude for at handle, og måske ses med nogen lidt, men ellers, når jeg bare har været hjemme, så har det bare været Netflix. Ikke noget gaming, ingenting, derfor har jeg haft en periode. Det er også mega mærkeligt, hvor man bare sådan, det første, du gør, når du kommer hjem, det er bare, at du
ligger der i sofaen, eller ligger der i sengen, bare slår Netflix op, og så er det bare det. Men nogle gange er det bare det, man magter, og så er det bare det, man gør, ikke? Hvis man er hjemme, ikke? Det bestemmer man jo selv. Og lyder jeg ret meget mærkeligt, altså bare hjemme, ikke? Hjemme, ikke? Fuck ja. Nå, complete nu, mand. Fuck, jeg kan godt mærke, at jeg ikke føler, at jeg kan spise mere. Men jeg også gerne prøve at complete en burger. Så, altså... Det er også totalt mærkeligt, som om jeg ikke kan finde ud af at complete en burger. Det kan jeg godt, men jeg tror bare, jeg kommer til at drikke alt for meget i dag, så det er nemt. Men vi skal igen. Altså, det er det, videoen går ud på, det er at komme igennem den her burger her. Det er nok okay, jeg vil så sige, det er en fyldig burger, så den er mega god. Man får noget godt for pengene, ikke? Og der er mange gode steder i Thisted. Der er, jamen, ja, det kan være, at jeg skal til at spise forskellige steder fra. Men det bliver på en anden måde, fordi det her, jeg kan godt mærke, det her, det dur ikke. Ja. Altså 37 minutter om at spise en burger og spise pomfritter. Det er sgu ikke helt, det er ikke helt optimalt. Men jeg har altid været langsom til at spise, og så også fordi jeg sidder og snakker, og nu sidder jeg og gentager mig selv. Men det er også fordi, jeg ikke har mere at sige lige i dag, tror jeg ikke. Altså nu har jeg spurgt, og nu har jeg snakket, altså jeg har jo sagt det vigtige, kan man sige. Så jeg burde egentlig bare stoppe vinen, men jeg vil gerne først stoppe, når jeg er færdig med at spise, mand. Fuck ja. Jeg er kogt, mand. Fuldstændig kogt, mand. Jeg tror, jeg har fået solstik eller sådan noget. Der har også været meget sol, men jeg skal prøve at tage en bid mere. Og så, jeg ved ikke, om jeg kan spise mere. Altså, den var helt blød her, ikke? Den var helt blød, ikke? Og det er min egen skyld, som sagt. Det er fordi, jeg tror, jeg spildte vand ud over den. Men en blød burger, når jeg spildte vand ud over den, så er det bare ikke så lækkert. Det føles det lidt mere som noget, der har. Altså, når jeg skal spise, så føles det som om, det har været inde i munden, ikke? Kan I følge mig? Men ja. Vi tager lige en bid, ikke? Vi tager lige en bid. Og så, jeg skal bare lade være med at spille vand ud af burgeren næste gang, ikke? Nej. Nej. Okay, grader. Det skal ikke se mit ansigt nu. Jeg græder fucking meget. Men det var det, den smeltede i fingrene på mig, fordi jeg tabte så meget vand. Og jeg har også tabt alt muligt på gulvet. Men okay, sidste. Jeg tror ikke, vi får ikke gennemført pomfritterne, de er for kolde. Men det er min egen skyld, men okay, jeg har også spist nogle stykker, men jeg tror, jeg har drukket alt for meget. Og det siger jeg, men det er også fordi, jeg er fucking tørstig, jo, mand. Ja. Shit. Nå. Ja, vi completer den. Men de her stykker, jeg tager for mig. Dem tager jeg lige. Minutters video, mand. Det kan den anden, tror jeg. Som overhovedet ingenting. Jeg var helt nede på timeren, der er gået 40 minutter. Man spiser lige den der for sig selv. Jeg har seriøst brugt 40 minutter på at spise en burger. Fuck, mand. Det må være... Det kom i Guinness rekord på, jeg skal være den mest langsomme at spise burger. Tror jeg. Jeg kommer til at speede videoen op. Ja, I skal ikke sidde og kigge på 40 minutters tid, hvor jeg bare sidder og tykker. Alt, hvor jeg sidder og tykker, tror jeg cutter fra. Eller cutter ned i hvert fald.
Okay. Fordi jeg har tabt det der vand ud over, så kødet, det er ligesom... Er sådan ligesom mega svært at tykke lidt sejt i det. Det er jo ikke meningen, det skal være så sejt på den måde. Men det er jo ikke på grund, det er jo ikke deres skyld, at jeg har købt det, det er jo fordi, jeg har tabt vandet i det. Det skal man jo ikke. Men altså, fuck det. Men okay, så meget jeg sidder og snakker, kan det også godt være, at det måske ikke er så lang tid, jeg har brugt. Det ved jeg sgu ikke. Det må I vurdere. I må vurdere alt i dag. Ej, for helvede. Nå, der er noget, jeg har tørret og samlet op på gulvet. Og vi har mere papir. Okay, mere papir. Den er jo næsten tom, det her køkkenrullemand. Og jeg har en hel rulle mere derude. Okay, det er fint nok. Så må jeg bare købe en ny rulle, og så hvis man vil løbe tør. Ellers må man bruge toiletpapir, og det gider så ikke. Jeg kan godt lide at have køkkenrulle og toiletpapir hver for sig, ikke? Man skal ikke kende noget på toilet og tørre sin mund med. Ikke at jeg siger, det er ulækkert, det er nok nogen, der gør, men... Nej, det er fint nok. Godt mand, jeg skal lige have tykket det her. Og så kom de her stykker herovre. Og så spiser vi dem bagefter. Jeg henter lige noget vand hurtigt. Jeg skal have noget mere vand. Nej, vi har sodavand. Nej, vi completer den med resten af det, vi har her. Vi har drukket alt for meget, men altså, jeg completer vandet. Det er fucking... Det er virkelig godt. Jeg tager ikke helt glas, jeg completer, for jeg kommer til at spille noget vand ned i det, men... Det er nogenlunde, jeg completer vandet. Ej, for fanden. Sorry, hvis det larmer det der. Okay. Ja. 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 Okay. Ja. Hold da vent. Jeg har en idé. Det her, det er fucking klamt. Prøv at se. Det er... Fuck ja. Jeg spiser simpelthen at spille vand på det. Det er madspil ikke at gøre, men jeg gør det på en lidt psykopat måde, tror jeg. Jeg tror, jeg bare kværner det i munden, som om jeg er en anden madsvin. Nej, det gør jeg ikke. Det gør sådan her. Det er være med at sidde som et barn, ikke? Lad være med at kalde mig selv madsvin. Hvad gør det for noget at sige? Jeg ved ikke, hvad det er for noget at sige. Ja. Fuck, mand. Skud til den mest uprofessionelle video, jeg har lavet længe video her. Hvor der ikke sker så meget. Men det er fucking nemt at lave sådan en video her, vil jeg så sige. Altså hvis man ikke gør noget ud af det, så er det fucking nemt, altså. Men det er ikke sådan her, at mine videoer skal være fremadrettet. Ja, det ved I godt. I kan ikke godt høre, jeg tror, skriv i kommentarer til det, hvis I kan høre, at jeg er træt i dag. Og skriv, hvis jeg skulle have gået i seng i stedet. Men fuck det. Så mangler lige nogle stykker stik her. Og så er jeg sådan completed det. Completerne, dem kan jeg sgu ikke få ned. Done! Tak, men jeg havde svært til at simpelthen seriøst bare sidde. Jeg kunne bare ikke få det ned, man. Jeg skulle virkelig svinge mig selv til at tykke resten ned. Jeg havde ikke mere at drikke. Det var alt for denne video. Husk at like og subscribe, hvis I kunne lide den, og jeg har forstået for, hvis I ikke engang har set med til den her tid, til det her tidspunkt, men skriv lige madpsykose, eller skriv jeg ved ikke, skriv et eller andet, der kendetegner, jeg så med til sidst. Bare skriv kogt. Skriv kogt, hvis jeg har set med til det tidspunkt. Bare skriv kogt. Og så ses vi nok lige om lidt igen næste uge. Der gør jeg mig ikke til at gå så lang tid igen. Hej!